Oh, ja, yeah, okay, ich grabbel da. Super. Fuck. Und nur död igen. Nur fuldstændig død. Sådan noget pis. Dør godt nok rimelig ofte her i starten. Fuck. Kom så. There we go. Så vil jeg fandme gerne ned. Ned igen. It's amazing to think that this place has always been under the castle. Ja, der kan man bare se. Mere læsestof. Frankenstein was a cruel, evil genius who built the time machine. What? Frankenstein was a cruel, evil genius who built the time machine before Camilla took over the castle. The machine, which was based on the work of Dr. Emmett Maron, was set to grant only temporary time travel and so could not be used for any great length of time. Camilla crudely punished Frankenstein for his crimes. One such punishment was the removal of his fingers, which lie still somewhere within the castle. Okay. Fantastisk. Det er stadigvæk den her time travel maskine, der lige forvirrer mig. Det er åbenbart ikke en fuldendt time travel maskine, eller også så har den begrænset use, men stadigvæk at introducere det her, når vi heller ikke aner hvor. Nej. Det. Jeg tror lige, jeg kunne destruere deres bones, før de nåede at komme op. Kunne jeg åbenbart ikke. Men det er faktisk fint nok at have Camilla til at hjælpe mig. Jeg ved ikke, hvor stor en hjælp hun egentlig er, men det er da bedre end ingenting i hvert fald. Det er bedre end bare mig selv, der trucker igennem mig, vil jeg sige. Jeg kan sagtens bruge hjælp. Uden tvivl om det. Ingen tvivl om det. Uden tvivl om det. Nej, lad mig. There we go. Goddammit, Laura. Nej, jeg sagde Camilla før. Jeg mente Laura. Fordi der også bliver snakket om Camilla. Jeg bliver helt forvirret. Nemlig, don't you know who I am? Kan jeg vide, om Camilla egentlig er pissed over, at jeg dræbte hendes mor? Men det er jo heller ikke hendes rigtige mor. Det er jo bare hendes vampyrmor, så det spiller måske en rolle, måske ikke. Hvem ved? Okay, skal vi sammen bare lidt her? Laura, mente jeg. Blandt rundt i de vampyrnavne her. Laura, run to the other side. Hold on. Kan du ikke teleportere dig? What? Really? Ghoul grab. Press right trigger to grab a nearby stun ghoul and suck its blood. You'll recover health doing this, but remember to release the action button before the ghoul turns completely black, or it will explode in your face. Fantastisk. Så får jeg lov til at lege lidt med hende her. Hendes evner er lidt begrænset i forhold til Gabriel, men det er fint nok. Jeg skal nok prøve at hjælpe ham Gabriel-fyren, så godt jeg nu kan. Det er fint nok, at hendes hot er helt anderledes, og især hendes health bar. Eller det er sådan set det eneste hot, vi kan se lige nu. You can use your mist form to cross this barrier. Nå, dodge. Okay, fantastisk. Ja, så. Jeg kan ikke. Nej, det skal være en stunt. Det er rigtigt, ja. Damn. De er rimelig tough for mig alene. Godt brug, Gabel. Ja, nu. There we go. Fik endda fortalt, hvornår jeg skulle slippe rimelig tydeligt, så der var ingen. Der er ingen problemer der. Det er godt nok mange ghouls, jeg skal igennem, synes I ikke? Synes det heller ikke, det er. Okay, nu så jeg. Nu så jeg, det var meget hed, fordi jeg fik tilbage. Nu lagde jeg mærke til det. Så gætter på, at jeg skal gøre et eller andet her. Men jeg kan ikke vælte de der statuer og lukke de der ghoul-huller, fordi de holder ikke op med at komme, jo. Eller kunne jeg holde den nede? Der var den.
Unlimited power! Åh, hvor lækkert. Og vent, kan jeg bruge den her til? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan bare destruere den. Nej, jeg kan også komme derud igen. Fedt nok. Så må jeg hellere snart stunne en gude og fucking få noget health igen. Der vi er. Der vi er. Det hjælper en del. Nu kan jeg selvfølgelig finish him off, fordi han har ikke så meget health længere. Ah, fanden. Det var nok en langsommelig kamp der. Den har foregået alt for lang tid, synes jeg. Det er min første kamp med Laura, når jeg har kontrol over Laura her. Jeg synes bare, at de trækker en alt for langt ud allerede. Alright, charge up them attacks. Holder I op med at komme nu, eller? Fordi det går jo lidt imod alt, hvad jeg lærte om de der gode nests i det originale spil. Nå, nu tror jeg, jeg har klaret dem. Alright. Use my power her. Så jeg gør et eller andet ved den kæde. Hvad er det, jeg gør? Nå, jeg destruerer den. Sådan her. Destroy this one too. I can do it. Gabriel, han må godt nok være tålmodig, hva'? Ja, det kan jeg jo så ikke bruge til noget der. Kan jeg lukke Gabriel ind snart, eller hvad? Der er ikke noget den her vej. Nej, okay. Det er Gabriels force, eller et eller andet. Så hvad gør jeg her? Ah, okay. Break this chain, and then... What now? Vent lidt, var det samme... What? Nå, det var fordi Laura kom herud. Okay, så er jeg med igen. Så det med døren var underordnet. Jeg skulle bare finde en eller anden måde, hvorpå de kunne samles. Så smukt. Jeg kunne blive samlet igen. Nej, det var forkert knap. Sorry, jeg blev ved med at trykke A. Det er forkert. What the hell skete der lige der? Do not leave me alone ever again. Ah, come on, ikke. Gabriel, frem og tilbage. Noget snak her, det ville være super. Lidt sjov dialog, altså. Kom nu. Godt skabe et eller andet forhold mellem de her to karakterer, hvis vi alligevel skal hænge ud i det her DLC-chapter, og måske også det næste. I skal jo huske på, at det var delt op i to, så det var to udgivelser af DLC. To gange, man skulle købe DLC, ja, for at få den fulde historie med. The forgotten one is locked up somewhere inside. Alright. Lad os se, hvor det her bærer hen. Ah ja, stadig vampyr, der flyver rundt. Eller nej, vampyr, der flyver rundt. Flagermus, der flyver rundt, selvfølgelig. Jeg tror egentlig allerede, jeg kan regne sådan... progressionen i det her DLC chapter 13 ud. Jeg tror den her bane, den forløber sig sådan rimelig normal, og så næste bane, det er en bosskamp. Næsten, jeg tror næsten udelukkende, det bliver en bosskamp bane. Det er bare sådan, i hvad jeg kan forestille mig. Skal jeg længere? Okay, nå, må jeg sige. Ja, okay. Venter lige, til de slukker. Åh, dem alle sammen. Ej, jeg skal holde tempoet. Ellers når jeg sgu ikke. Kom nu. Godt nå det. Nej, jeg kunne ikke nå det. Hvorfor jeg ikke bare går det ned? What? Fik jeg ikke de nederste med? Okay, nu gør jeg det ordentligt der. Nu. Ja. Satans. Er det de øverste først, eller hvad? I really don't get this. Det må vist være de nederste først, er det ikke? Nej, jeg fik ikke den nederste med.
Satans. Kom så. Kom så. Nej, de går ud alt for hurtigt. Det er vist de øverste først, tror jeg. Ellers så gør jeg det bare for langsomt. Det kan også sagtens være det. Nej! Ja, der var den. Jeg nåede at redde den. Det var heldigt. Ellers så var jeg nok blevet sur på mig. Åh, jeg blev ked af det. Jeg kan ikke klare, når folk er sur på mig, fordi min spillevne er så dårlig. Nej, just kidding. I fucking love it. Alright, så tager vi lige en detour herover. Okay. Forstået. Jeg har ikke engang set, at det var en reel vej, man kunne gå. Men det er det. Og, jeg skulle lige så sige, om det er level sluttet her. Så man går indenfor, og så vil kameraet blive, og så, ja. You get the idea. Åh, vi skal lige have et platformning. Nå, du svæver bare der. Fint nok. Forstået. Det var dumt. De skulle være decreased. De skulle bare være i bevægelse. Sådan. Hvad fanden gør jeg så nu? Fuck. Kunne jeg komme... der var en rille op øverst der. Det så jeg ikke. Sorry. Det skulle jeg selvfølgelig have set. Det skulle jeg også have regnet ud. Selvfølgelig skal man opad her. Man kan jo ikke klare den her strækning. Kan man jo langt fra. Så ned igen. Ja, I get it now. Det er fint nok med det her tempo indtil videre. Der kunne jeg så ikke lige nå det. Fandens. Vi starter derhen. Great. Måske skulle jeg sætte tempoet op, når jeg kommer derhen af. Og up we go. Nej, kom nu. Jeg kan godt nå det. Der kunne jeg så tydeligvis ikke. Og fair nok. Så går jeg bare op ovenpå. Hvad? Nej, der skulle jeg jo slukke den. For helvede. Hvor er jeg dum. Jeg skal være mere opmærksom nu. Det lover jeg. Jeg er mere opmærksom. Sådan. Alright, sæt dem i gang. Tak. Sådan, smoothly. And without problems at all. Nej, det var forkert. Jeg skulle ikke være stoppet der. Vælg lige lidt. Nå, jeg skal længere op. Det er der, hvor rillerne går. Okay, så forstår jeg bedre. Jeg skal holde øje med de riller, hvor jeg kan kravle. Det er jo det, der er vigtigst her. Det er jo ligesom det, jeg skal fokusere på. Okay. Så det er det eneste sted, hvor det er mere nødvendigt indtil videre. Eller første gang, det er mere nødvendigt. Så det har været 3 niveauer, man kunne gå der. Og no. Oh shit. Fuck! Jeg skulle lige hapse. Fanden, hvorfor sætter jeg ikke bare fart ned, når jeg kommer dernede? Det forstår jeg ikke. Forstod jeg heller ikke lige. Sådan. Take it easy, ja. Jeg skal bare huske at gøre noget oftere. Shit. Sådan. Og så... Nej. Ej, for helvede. Fuck, det er frustrerende, at man bevæger sig så langsomt, at man kan ikke nå at rette op på sine fejl, når man er ved at begå... Hvad fuck? Hvis jeg fucker mere op, så bliver jeg nødt til at cutte i det her også. Det var da godt.
godt nok frustrerende. Og det ser ud til, det en lang omgang der. Fuck, mand. Så pis. Oh well. Jeg må vel bare igennem. Man kan stadigvæk ikke fucking trykke på A for at hoppe hen, når man platformer. Det var da frustrerende. Ja. Got it. There you go. Så er det på maksimum. Kom nu. Sikkerhed. Ned. Nej. Jeg nåede ikke at komme ned for helvede. Kom nu. Jeg går så forbandet langsomt. Sådan, så kan de stå lidt stille. Haha. Intet problem der. Åh, vent, så er jeg sikkert noget større. Nej, det er jeg ikke. Og så må jeg ellers gøre det ordentligt. Den går op, heldigvis. Okay, nu tror jeg, at jeg vil være der. Men skal jeg til venstre? Nej, jeg kan også komme ned. Nej, nu fucker det op. Åh, det var tæt på, at jeg fucker det op. Du er at least get a checkpoint. Please. Okay, så hvad er det her sted? Er det... Okay, så fuck det andet sted. Jeg havde det for sådan... Abandoned wing. Awesome.